Jeg vil gerne lære at stege bøffer, fordi at det sådan, jeg synes, det ser ret sejt ud, når min far gør det. Grunden til, at jeg har valgt at melde mig til madskole, det er, fordi jeg synes, det er sjovt at lave mad og møde nye mennesker. Jeg glæder mig også helt vildt meget til vores bøndergårdstur, hvor alle de voksne de hjælper os med at smage en madpakke, og så tager vi det ud. Det glæder jeg mig helt vildt meget til. Jeg tror, det bliver rigtig sjovt at lave mad med andre, og jeg tror, man får et rimelig godt fællesskab af det. Og det, man får mange venner, tror jeg. Fisk, filet. Det er ret godt, men jeg elsker det. Kom og blive madskoleinstruktør!